Så sagde træneren en dag til mig, vil du ikke være min assistenttræner? Jo, det vil jeg da meget gerne. Og det der, det begyndte. Jeg har ikke spillet fodbold, men jeg kan da sagtens lære børn at spille fodbold. Aho Demir fra Ishøj er en glødende ildsjæl. Hun startede sin trænerkarriere i Ishøj IF som assistenttræner på sønnens hold. Men de seneste år har det mest handlet om pige- og kvindefodbold. Der var rigtig mange forældre, der spurgte, hvorfor er der ikke noget på pigerne her i klubben? Der har været hold her i klubben, men det fungerer bare ikke. Som noget nyt forsøgte man at oprette pigehold, som blev trænet af spillere fra dame-seniorholdet, som Aho i mellemtiden er blevet træner for. Jeg spurgte dem, har I lyst til at hjælpe mig, fordi vi har fået tilbudt det her, om vi kunne etablere nogle pigehold. Og min damehold, de tager jer til at hjælpe. Vi har 54 piger, uge 4 til uge 13. Ja. I dag efter træning, når pigerne slutter, så tager de lige en kop kaffe, så træner vi damer bagefter. Den nye model ser ud til at være en succes. Men hvad er det, der gør, at klubben nu kan tiltrække pigespillere? Pigerne, de ser det som rollemodeller, fordi dem, der træner dem, er jo også fodboldspillere. Så kan de se op til dem, fordi vi inviterer også nogle gange pigerne til vores kampe eller til vores træninger, hvor de kan se, hvordan er det, vi træner, hvordan er det, deres træner spiller kampe. Og indtil videre har det fungeret rigtig godt. Så hvad får pigerne ud af at spille fodbold? Jeg tror, det giver noget andet, i stedet for bare at være hjemme. De får motion også. Og så er der rigtig meget venskab. Og hvad synes pigerne så selv om at gå til fodbold? Vi har spurgt en af dem. Det er meget sjovt. Jeg kan rigtig godt lide at score. Jeg kan godt lide at drible bolden og spille til dem, jeg er på hold med. Og har Fatine selv nogle kvindelige forbilleder? I World Cup synes jeg, at Frankrig var god, og så Marokko. Til sidst en opfordring fra Aho. Hvis der er nogen, som ikke har et hold, både med deres piger og sig selv, hvis de har lyst til det, så må de endelig komme til.